Velkommen til vores video deroppe. Vi er autonome. Ja. Yes. Og vi vil gerne fortælle jer lidt om vores liv. Men vi vil helst gerne være anonyme, så I vil kende mig som AU1. Og mig som AU2. Yes. Ja, hvad så? Ja. Hvad der? Jeg er ved at gøre mig klar til demonstration her kl. 3. Så må alle de andre derude være. Og så har jeg jo ikke fundet noget at vide om det. Nej, det er ikke. Nå. Jeg tager på caféen og får en kop kaffe ind i lukke. Ja, vi ses. Ja, vi ses. Det bliver en god tegning, det her. Det er helt enormt. Hvad? Hvad fanden laver? Jeg laver ikke noget. Jeg har nu hørt, der skulle være demonstration, ja. Det passer. Det passer ikke. Nej. Må du prøve at se, hvad du lavede? Må du prøve at se, hvad er det? Hvad er det der så? Det er en tegning. Ja, luk røven, det er din tegning. Kom her. Du er fandme anholdt. Kom her. Fuck, det var et hårdt døgn der. Det skulle han komme tilbage til redden. Det fuck. Nej. Fuck, den de svin, man. Det kan de sgu. Ja. Og vi er autonome. Når vi først sætter sådan ting i hovedet, så er det meget svært ved at slette den igen. Og vi vil have et sted at være, så skal vi nok få et sted at være. Som jeg sagde, når vi er autonome, vi vil have et sted at være, så får vi et sted at være. Ja, de kan ikke komme ind, hva'? Ikke dårligt, hva'? Nej. Det er nok for det ungdomshus tilbage, og jeg har en idé. Jeg har politimesteren der i vejen. Jeg har lagt en billede for ham. Om et kvarter, så kommer han herned. Og jeg tror, der er demonstration. Og så får han. Så er det ved at være tid. Det bliver fedt. Det skulle være lige om lidt. Hey, det er politiet! Alle sammen væk dernede! Hey, man, hvad fanden nu? Hallo? Nej. Det er sgu ikke sjovt, det der. Nej, hallo? Er du død?